Red nikkede. Jeg får brug for vand, sir, og friske forsyninger. Når først det er læsset, og kaptajn McLarens enhed er gået i land, han blev afbrudt af en officer i infanteriuniform, der kom styrtende ind på kontoret, lige bleg og tydeligvis ophidset. Oberst, sagde han uden indledning. Der er lige kommet en besked via telegrafen fra Allahabad. Det er fra general Havelock, sir, og jeg er bange for, at det er dårlige nyheder. Han stak militærsekretæren et stykke papir, og efter at oberst Birch havde studeret det et øjeblik, læste han anspændt beskeden højt. Der er blevet modtaget en rapport fra Lawrence om Cawnpores fald. Men myndighederne her tror ikke på det. I morgen sejler en damper med 100 europæere bevæbnet med minirifler og 2 6-pundskanoner ud for at forsøge at hjælpe Wheeler. Det er den første besked, mine herrer. Men den anden, som blev sendt i morges ved daggry, indeholder de mest tragiske nyheder. Han sank en klump, og Red så, at hans hånd rystede voldsomt, da han holdt papiret op mod lyset fra vinduet bag sig. Nyheden om ødelæggelsen af Cawnpore-garnisonen er blevet bekræftet via kurér, som transporterede breve fra Lucknow til Allahabad, og så forræderiet, der resulterede i en massakre af alle forsvarerne. Dette, Gud i himlen, dette er jo rædselsfuldt. Jeg... Birch fattede sig og vendte sig mod officeren, der var kommet med beskeden. John, dette må bringes til hans excellence så hurtigt som muligt. De er ikke vendt tilbage endnu, så jeg tænkte, tænk ikke, mand. Send en oppasser ud for at møde ham. Nej, endnu bedre. Tag selv afsted. De må være tæt på byen. Hans excellence har en middagsaftale i aften.